Hej YouTube, og nu vil vi spille noget flyspil med min allerbedste ven Mads. Hvad så? Okay Mads, det er din tur. Fedt nok, Stig. Og vi har altså allerede lige spillet lidt, fordi at, ja, Mads han blev før færdig med at spille med mig, så ja, nu spiller vi det her. Det bliver sådan lidt fristet, når jeg kommer. Så hovedspring! Boom. Spækker. Nej. Nej. Så døde vi. Og nu er det hans søn, som der har købt. Og det er... Yes! Jeg overlevede! Spækhugger. Bare der så de i min totalt fede baggrund. Så er der min tur. Madsen. Klar? Så er Mads ud. Catch fuckers! Flyver. Han flyver afsted. Du har sådan lidt benzin. Hvor kan man se benzin? Hvor kan man se benzinet? Hvad? Hvor kan man se det? Det kan man heller ikke. Men Stig, prøv at se alle penge, jeg skal købe noget af det der. Køb det der. Og det der. Godt. Og vi har stadig 9000. Bare køb. Vi skal at... Nej, det har vi max. Køb 2 gange. Det har vi ikke. Har vi ikke råd til? Hvorfor siger du kom igen? Det ved jeg ikke. Han har bare noget med kom igen. Oh my god, man. Vi har meget god. Nedstyrt, jeg styrer. Stig, har du med på ting? Nej, Stig. Hey, hvordan går du det? Hvad gjorde du? Så, når der står pull up der, hvad sker der? Der stod det der pull up der, ved du hvad det betyder? Nej, tryk op eller hvad? Nej, så skal du rette op, og så skal du trykke det, og så kan du flyve. Nå okay, vi skal lige købe den der dunk. Og til sidst? Nej, vi har ikke råd. Vi har næsten råd. Kom igen. Okay, Mads, kom så. Hvorfor siger du kom igen? Det ved jeg ikke, det kan jeg bare lige sige. Så. Okay, kom så, Mads. Har vi snart flyvet fuld op på det? Har vi. Har vi snart flyvet fuld op på det? Jeg mangler bare en saks. Se! Nu skal vi lande rigtigt! Hvad så der? Lande rigtigt. Så er det til mig. Legner lige det her lort. Det er YouTubers skyld. Så skal vi til næste bane. Nu skal vi til en strand. Præcis, det tog min. Strand. Det er fucking dyrt, Stig. Vi starter